Hvad var det? Det er en edderkop. Her vil du være herovre. Her er der en hel bunke. Ja. Her må jeg holde. Jamen, så skal du tage den der marmor. Det er lidt bedre, hvis vi brugt Hold det stille, ikke? Se, hvor jeg er. Se. Jeg skal love for, at der er liv. Ja. Åh, se mor. Jeg filmer den her. Rigtig, ja. Rigtig klar og tydeligt, det er. Det er utroligt, at man gør det så tydeligt. Ja. Hej med dig. Du kom nu ud. Men det er jo utroligt. Der er alt sus over det hele der. Ja. Åh, prøv at se den her. Lille figurer. Du skal altså holde det stille i lidt længere tid. Ja. Jeg kan bare godt lide dem. Det ved jeg godt. Du kan se, hvor meget liv der er her rundt omkring. Nå, har jeg ikke.